og Nana, aaah! Ja, for sådan lyder ja, jeg. Nej, så hvis du lyder sådan, så lyder det forfærdeligt. Så tror jeg, jeg havde stoppet med det samme. Det var sjovt. Jeg tænkte, hvis man lød sådan. Det lyder som, vi knæpper en lille valg. Og så lige når man kommer. En ule, der vil dø. Og så når man kommer, ikke så. Hvordan får man en boner, spørger Mr. Dillerhoved. Det gør man ved... Ja, men det har jeg godt svar på. Okay, ja, du har selvfølgelig en, så det er smart. Læg dig til at sove. Er det rigtigt? I får så meget boner bare ved at sove, det er så sjovt. Sådan. Eller frækt faktisk også. Det gør du det rigtigt. Du udnytter det bare desværre ikke nok. Undskyld, men det er frækt. Jeg synes jo bare frækt. Det må du gerne sige til mig også om morgenen, så. Men det er jo fordi, at... Du må gerne... Prøv at se her, jeg viser lige en ting. Det her, det må du gerne gøre om morgenen. Prøv at se, det her, det må gerne gøre om morgenen. Klap, prøv at se her. Jeg skal nok blive bedre til det. Den del må du gerne gøre. Men en boner, det får du bare ved at se på noget, der virkelig tænder dig. Ja, eller bare ved at sidde og lave matematik. Eller når du lige var ude og gå en tur. Eller dengang du sad ved siden af din bedstemor. Eller faktisk når du er sammen med din kæreste. Får en boner, når du ikke aner det. Og også når du gerne vil. Og nogle gange, når du gerne vil, så får du den ikke. Og nogle gange, når du ikke vil, så får du den. Og så... Ja. Skridt. Et. Er det forkert at tænde på sin lærer? Er det ikke det, det håber jeg. Det kan da være lige meget. Det er nok ikke mig. Jeg har lige Er du en af hendes elever? Skal jeg sætte dig ned? Der er jo ikke nogen, der skal forhindre dig i at tænde på noget. Det er bare med, hvad du så gør med det der. Ja, ja. Hej, sexperter. Kan det passe, at det tager lang tid at få manden til at komme, når man giver et blowjob? Hvordan får jeg ham til at komme, før jeg får kramper i kæberne? Hilsen, pige. Du tænder sygt meget på det, for du elsker at give blowjob. Jeg elsker det. Og lige snart du får noget pik i munden, så vil du bare gerne have pik andre steder også. Det er jo det. Altså, du får næsten ikke lov til at få blowjob, fordi så vil jeg bare gerne knippe i stedet. Undskyld. Må jeg toppe den? Ja, kom ind. Nej, men det er bare, som du siger, at jeg får næsten aldrig lov til at få blowjob så lang tid. Sådan, nej, fordi når jeg så har lyst til, så lægger jeg dig bare ned, og så knipper jeg dig i hovedet stedet for. Altså, ikke der, men... Det er rigtigt. Der er nogle forskellige faktorer, du ikke kan tage højde for. For det første, du aner ikke, om han lige taget en spiller tidligere på dagen. Hvis han har gjort det, så tager han lang tid om at komme, af helt naturlige årsager. Det kan også være, at han ikke har haft sex i lang tid, så kommer han sindssygt hurtigt. Det er den ene ting. For det andet er, hvis det er, at du kommer til at bruge det med tænder og sådan noget, så gør det ondt, og så er det ikke specielt ophidsende. Ellers så kan du gøre nogle forskellige ting. Hvad kan man gøre for at få ham til at komme hurtigere? Jeg tænker både mund og hånd samtidig, altså både handjob, blowjob ordentligt. Ja, fordi det er faktisk noget, som pigerne glemmer. Det er, at når du giver et blowjob, så skal du have godt fat. Altså, du skal gribe fat, og så... imens, så han kan mærke, at der sker noget imens, og jeg gør det ikke med munden imens, guys. Og hvis det er, at han har en lille pik, så kan du gøre sådan her i stedet for. Og man skal også, som om du var en rocksanger. Ja, la la la. Og så skal du huske, at man skal ikke shoot hele tiden. Fordi så, det er heller ikke godt. Dør. Så kan han lige så godt bare knæppe dig i munden. Det er jo at slikke og hygge og lege med den, mens man giver et ordentligt blowjob. Altså at sutte. Og jeg kan godt lide at lægge vakuum på. Så tager jeg sådan munden hele vejen ned omkring hovedet på den. Og så lige giver lige sådan for et ekstra sug. Og det reagerer du godt på. Og så har man sådan godt vakuum på den. Og så giver man den lidt par gange og sådan noget. Så kan man lige slippe igen. Nej, også med munden imens. Altid sammen med. Så, og så kan man slippe, og så kan man slikke lidt på den der pikstreng ned, op og ned, og man kan køre rundt omkring hovedet og tage fat igen og køre med op og hun ned. Elsker det. Kasper. Ja, så lige... jeg kan godt være, at jeg lige døds lidt væk der. Det kan godt være. Alle her i chatten vil have suttet pik af dig lige nu. Hans face er totalt ud.